Og jeg har virkelig prøvet mig at dykke ned i meget spider, tennis, optimistjolle, xylofon, trommer. Lige så snart jeg begyndte at røre ved madlavning, hvor jeg fandt ud af, at jeg faktisk kunne finde ud af det, så tror jeg ikke rigtig, at jeg kiggede mig selv tilbage efter den. Jeg hedder Andreas Bahl, 36 år, køkkenchef og medejer af restaurant Esmé. Esmé er et moderne luksusbrasseri. Noget af det første, folk siger, det er altid, vi føler, som om vi er gået ind i en anden by eller et andet land. Der er sådan en meget uddansk vibe herinde, lidt mere eksotisk og luksuøs. Jeg plejer at spise sig selv 2-3 gange om ugen også. Jeg tror, man kan sige, at Esmé er blevet mit andet hjem. Om jeg går ind i køkkenet, eller om jeg sidder foran en kop kaffe med personalet, eller om jeg sidder og spiser en frokost der, så føler jeg mig lige så meget hjemme her, som jeg gør i min lejlighed. Det er ikke et arbejde. Det er ikke sådan et sted, hvor jeg går ind og klokker ind og ud. Jeg går ned, og så hygger jeg mig, og så går jeg hjem, når jeg har lyst. Kan vi ikke få sådan en 50 gram ochetra, kaviar og lidt chips og lidt creme fraiche? Tak, chef. Altså, kaviar er den perfekte spise. Det er cremet, det har umami, har konsistens og tekstur. Og du behøver ikke andet end det her. Kartoffelchips med kaviar på, det er den perfekte bid. Vi er på Kong Hans Kælder i København nu. Det var jo der, jeg startede som 18-19-årig i kokkelærer. En gang Thomas Rode var køkkenchef. Jeg var så heldig at få lov til at få en prøvevagt, hvor jeg stod og skrællede appelsiner, som skulle juices til nogle saudi-sheikere, der skulle have appelsinjuice til deres måltid. Det brugte jeg en hel dag på. Og alligevel fik jeg på en eller anden mærkelig måde en læreplads. Hjørnet derovre, det var der, jeg startede, da jeg arbejdede her. Så stod du og varmede alle grøntsagerne, du anrettede alle de kolde retter. Så det var de første 4 år. Altså, det kulturschok fra at være en gymnasieknægt, og så til at komme ned i et professionelt køkken, hvor standarden måske ikke er højere nogen steder på det tidspunkt i landet. Jeg var hårdt. Det var mere chokket, og de forventninger, der var til en, hvad man skulle udrette i løbet af en dag, at alt bare skulle være så perfekt, som det skulle være. Jeg kunne ikke finde ud af noget som helst, der startede. Altså ingenting. Kun ingenting. Det, jeg godt kunne lide ved det at være kokkelev på Kong Hans, det var de der strenge rammer, der egentlig er. Der var lidt kæfttrit af retning over det, og det havde jeg brug for. Du møder til tiden, du er ikke tømmermænd, du gør, hvad der bliver sagt, og der er jo ja tak eller nej tak, det er jo det, man svarer med i køkkenet, ikke? Jeg faldt sådan rimelig hurtigt til efter et par måneder, hvor de fandt ud af, at de kunne egentlig ikke rigtig slippe af med mig selv, om de måske gerne ville, for jeg gav bare ikke rigtig op. I starten var der ikke særlig mange sejre, men der var sådan en aften, hvor Thomas lige hævde en til side, gav en skulderklap, et smil, og så er jeg godt gået. Gik man høj hjem fra arbejde og havde lyst til at komme tilbage en time tidligere end drengene næste dag. Vi havde sådan en ting, hvis folk havde dummet sig lidt, havde for meget spild på en oksemørbrad eller en fisk var overtilberedt. Det var, at du skulle have Scooter Mortens sko på. Så skulle du gå med Scooter Mortens sko i et par timer, og så når du var færdig med at gå med dem, måtte du putte en valgfri råvarer ned i dem, som så ikke måtte blive taget ud igen. Så du kunne godt risikere at sådan sejle lidt rundt i noget vaklæg, lidt sennep, noget foie gras, noget bearnaise. Jeg tror også, der var blæksprutter i, og hvad hedder det? Måske lidt pikvar og noget hønsefang og sådan noget, ikke? Men du godt grine af det selv. Det synes jeg, det er det vigtigste, ikke? Men det var ikke super rart, at du havde lyst til lige at skylde dine fødder bagefter, ikke? Vi stod bare lige og snakkede om gamle dage. Kan du huske det, at skulle Morten sko? Ja, præcis. Og kæft, det er det sjovt. Og så var de bedste minder fra min kokketid, det her nedefra. Det er det. Nå, vi ses. Vi ses, du. Ha' det godt. Lige meget. Jeg havde nogle af de allerbedste år i mit liv nede på Kong Hans. Og har sådan et helt specielt forhold til det den dag i dag også. Og Thomas Rode, som var køkkenchef, dengang jeg startede, han den dag i dag gudfar til min søn. Og jeg ser ham som jeg også en af mine allertætteste venner. Specielt sted for mig. Jamen, jeg kan huske, at jeg var i lidt dødvanden. For jeg følte, at der var så mange kokke, der var bedre end mig. Jeg var ikke den bedste. Det vidste jeg godt, men jeg elskede at knokle, og jeg gjorde mit bedste. Men jeg kunne ikke se, hvordan jeg skulle komme videre. Jeg kunne ikke se, hvad det næste skridt skulle være. Så jeg kiggede på køkkenchefstillinger i Dubai, eller på Maldiverne, eller i Thailand. Og så ud af det blå, så kom der en henvendelse fra D'Angleterre. Med en stilling som executive head chef. Jeg var blown away. Altså for mig var D'Angleterre, det var det mest prestigefyldte sted, du overhovedet kunne komme hen i Danmark. Og så lige pludselig så skulle stå der og med en brigade på 50 mand og kigge ud på Kongens Nytorv, når du anrettede dine trøfler. Hvor flot. Altså Esmé, den ligger lige der.
Den kom 2 uger før min søn, og den skulle faktisk hedde Bella. Men jeg troede, jeg skulle have en datter. Det blev så til Esme, da jeg fik en søn. Hedde din søn så Esme? Nej, han hedder Leo. Så. Jeg var dårlig i skolen. Ikke fordi jeg var dum. Jeg havde bare absolut ingen interesse i at sidde og lave den der opgave. Det var bare sådan, jeg havde det. Jeg synes bare, det var ligegyldigt. Og jeg har virkelig prøvet mig at dykke ned i meget spider, tennis, optimistjolle, xylofon, trommer. Jeg tror, jeg er gået til alle fritidsaktiviteter i Værløs Kommune. Jeg var altid den dårligste til samtlige af dem. Lige så snart jeg begyndte at røre ved madlavning, hvor jeg fandt ud af, at jeg faktisk kunne finde ud af det, så tror jeg ikke rigtig, at jeg kiggede mig selv tilbage efter dem. Det er et nye sted herinde, som vi er i gang med at bygge stille og roligt på, eller rive ned, skulle jeg sige. Altså tanken er, at vi skal lave en sådan en New Yorker-style italiener. Et gennemdesignet sexested med total easy madlavning. Altså mange vil sige, at det var helt vanvittigt at bygge så stort et sted i en tid, hvor alle snakker om finanskrise og inflation og recession. Men prøv at se på det lokale, ikke? Hvor smukt det er i indre by. 8 meter til loftet, det er jo helt vanvittigt. Jeg kan ikke lade være. Det vil du så godt. Der er ikke noget, der hedder talent. Det tror jeg virkelig ikke på. Du bliver ikke født til at være god til tingene. Du bliver nødt til at arbejde. Der er mange, som forventer at få serveret tingene på et sølvfad. Uddannelsen skal ligesom tilpasse sig dig, og verden skal ligesom sørge for, at du kommer frem. Og det har jeg bare ikke troet på. Altså den eneste grund til, at jeg nåede til, hvor jeg er i dag, det er bare at være ydmyg, arbejde hårdt og have sådan en passion også for at dygtiggøre mig. Det er altid nyt at blive bedre til et eller andet. Hvis du vil være en af de bedste til det, du laver inden for dit fag, så bliver du simpelthen bare nødt til at lægge timer i det. Du kan ikke være født god til at lave en sovs. Altså, det er en påstand, jeg vil våge.